Vi står herinde i Køge by sammen med Calvin, og det er godt nok noget af et kulturschok for ham. Men nu er vi gået lidt frem og tilbage, og vi har selvfølgelig startet, som vi altid gør, med at sidde inde med Frederik den 7. inde på torvet. Og der fik han lov at bare scanne. Og scanne, det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at det er, at hunde egentlig bare får lov at scanne. Og det vil sige, at det han egentlig laver nu, det er, at han kigger, ser hvad der sker, og at det altså ikke har noget med os at gøre, og at han egentlig bare skal blive her, lige så stille og roligt. Det er det, vi har mødt masser af hunde derinde også. Han har jo den her fløjte inde i munden, det kan I godt høre. Det belønner jeg ikke. Det er et spørgsmål om at ignorere det, og det kan rent faktisk godt ignoreres. Men nu er det jo altså en dværgsnavser, at vi har med at gøre, og det vil sige, hvad er det, de har? De har haft mange forskellige arbejdsopgaver gennem livet, og den ene af dem er rent faktisk at fange rotter. Og der er jo den her iver, den her, ligesom slædehunden, der piver, når de skal fremad. Ja, det er godt, dreng. Kan jeg se, der tilbød han sig lige pludselig der, og det er fint. Det får han selvfølgelig for, fordi der er han henvender sig til mig, ikke? Og egentlig bare står og holder ham kort. Ikke stramt, men bare kort, ikke? Og så den her iver, den er der jo nogle hunde, der har, slædehunde, og snavseren har der altså også den her, jeg vil frem, ikke? Men nu går vi lige så stille og roligt ned igennem byen, og vi går langsomt. Og så kan I prøve at følge med, og så ser vi, hvordan det går. Kom, dreng. Kom, plads. Så får han selvfølgelig en godbid en gang imellem. Det skal også lige siges, at Calvin har det jo altså også noget med mennesker. Sådan så det er, at han... jeg stopper lige en gang og kalder på ham. Calvin, kom. Kom. Han har også noget med mennesker. Og det, der ligger i det, når det er, at vi tager ham med her ind til byen nu. Han har mødt rigtig mange mennesker derhjemme, og vi har øvet nogle af alle de her ting. Hvis der er en hund derhenne, han vil sindssygt gerne hen til den. Jamen, han får den ikke. Og det der, det kan være irriterende at høre på. Men han får den ikke. Og jeg siger ikke noget til ham. Jeg korrigerer ham ikke. Jeg belønner ham ikke. Jeg holder ham bare, at det der, det får han ikke for. Sådan er det bare. Lige så stille og roligt. Så tager vi det bare sådan her og venter. Og det kan altså ikke betale sig. Det skal ikke kunne betale sig for ham at gøre det der. Han fik heller ikke den anden hund, som han egentlig gerne ville have. Så bliver han sådan lidt, hvor blev den af? Ja, den er dernede, men du får den altså ikke. Lige så stille og roligt, så venter vi bare på, at der er, at han henvender sig til os igen. Sådan der. Lige så stille og roligt. Og den her tålmodighed, den er super svær. Det ved jeg godt, fordi det kan være super irriterende at høre på. Men hvis vi skal have det væk, så må vi bare, at hunde arbejder for at opnå og undgå. Og her der får han altså ikke det, han gerne vil. Altså han piver for at opnå for at få den anden hund, og det får han altså ikke. Sådan er det. Lige snart han holder op og kommer hen, fint, så får han i stedet for. Men husk lige, at det her med at være sammen med mange mennesker og gå på den her måde, det som vi gør nu, det er også, I kan jo se på ham, han, jeg vil ikke sige, at han er lødt, det er han ikke, men han kigger sådan, hey, hvad sker der, og hvad går alt det her ud på? Og I kan se her, nu træder jeg egentlig bare på ham, altså på snoren i stedet for, så han har noget snor der, og lader ham være på den der lille afstand, den afstand, den er 40 cm eller sådan noget, ikke? Og lige så snart han så kommer hen til mig igen, så får han, og det kan godt være, at han piver. Men jeg kan ikke høre det. Ja, det kan jeg godt, og det kan I også. Men jeg lader mig ikke irritere af det. Og det er det, der egentlig ligger i det her. Det er, at så begynder de at opgive. Og når de begynder at opgive, så siger de, nå okay, jeg fik altså ikke noget ud af det. Tilbage til, hunde arbejder for at opnå og undgå. Sådan er det. Og her der opnår han altså ikke det der, som han gerne vil, før han gør det rigtige. Altså kommer tilbage til mig. Kigger han lige på nogle mennesker, der kommer med en barnevogn. Det er også fint. Og så er han nysgerrig på kameraet. Det er også fint. Men jeg skal jo have ham til i sidste ende og fravælge alt det, der er derude, og så tilvælge mig i stedet for herhen. Og det er jo det, der skal ende med, kan man sige. Ikke? Og nogle gange, så skal man bare lade være at gå, når man er inde i byen. Så skal man bare sætte sig og være på en café, og så er det bare det. Og længere er historien ikke. Fordi det handler om, at det er, at vi har langsomt travlt. Sådan er det. Jeg siger, nu er der ikke så mange lige her. Det er der, når vi kommer rundt om hjørnet. Men han piver stadigvæk. Og
Den, der har den længste tålmodighed, er også bare den, der får det, de gerne vil have. Sådan er det. Og vi har jo altså fat i den lange ende på snoren, så han får det ikke. Det er en super nem, effektivt måde at træne det på, men det kræver tålmodighed. Og med de her, ups, der var vi. Ja, der kom han alligevel, ikke? Det kunne ikke betale sig alt det der. Men det er noget med, hvis jeg kommer tilbage til Henrik, så kunne jeg godt få noget alligevel, ikke? Og så får han der nogle flere. Selvfølgelig gør han det. Fordi det kan betale sig. Jeg siger bare, at det her, det er måden at få det ind på. Nå. Og nu kan han med garanti arbejde. Nu skal I bare se her. Takket. Så skete der lige noget. Se, der kom en hund. Og vi står bare igen og venter. Han får altså ikke det, han gerne vil have. Og så kan I sige, ja, han gør ham væk. Men det er ikke derfor, han gør. Han gør, fordi at han gerne vil hen og være sammen med dem. Så han har ikke gødt den væk. Det er ikke det, det handler om. I det her tilfælde. Der gør man den altså ikke væk. Der er det, fordi han gerne vil være sammen med den. Og igen, jeg slukker. Det vil sige, se mig som en, eller se dig selv som en pære. Og det er ham, der har knappen til at tænde og slukke pæren. Og det vil sige, når han gør det forkerte, jamen, så slukker jeg. Så går jeg simpelthen ud som lys. Gør han det rigtige, så tænder han mig igen. Det vil sige, det er ham, der har kontakten på at tænde og slukke os. Nogle gange så snakker vi om det der med, hvor sidder kontakten henne, på det der med at tænde og slukke hunden. Det er en ganske simpel. Det er hunden, der har kontakten. Det er dig, der har pæren, der tænder og slukker. Alt efter, om hunden gør det, den skal, eller hunden ikke gør det, den skal. Sådan er det. Og vi venter bare. Han står bare der og... Den der hund er jo væk. Det er jo ikke, det har ikke noget med det at gøre mere. Men det er fordi, at der bliver ved at komme mennesker og alle de her ting. Og det kigger han selvfølgelig på. Men igen, bare vente. Sådan er det. Og det kan virke som om, at det er utrolig lang tid at sidde og vente. Men tålmodigheden, det er bare... Og intervallet vil blive kortere og kortere og kortere, når man går og laver det her. Så det er altså rigtig, rigtig god læring. Det er bare der. Tilbyder han mig lige, trykker han mig på hånden igen. Kan I se det? Siger lige til ham, han skal sætte. Det betyder sådan her. Altså det der med hånden op, ikke? Og de her 6 øvelser kan mor altså ganske udmærket med ham. Men når han så lige pludselig begynder at tilbyde sig indebyen, det kunne han slet ikke før. Takket. Så kommer vi jo videre, det vil sige, at vi med alt det her stimuli på en gang. Så sid og vente på det. Tålmodighed. Vente på, at der din hund kan arbejde med de 6 ting, som der er hjemme i haven. De ting, som vi godt kan hjemme i haven, hvor det fungerer uden stimuli. Når han begynder at kan de her ting, så begynder vi at komme fremad, og det er bare sådan, det er. Så tålmodighed er en død, og det er det bare. Så god træning til jer andre, så vil jeg blive siddende og vente. Så det var det.